Vi vil gerne bevise Pythagoras-sætningen, som er a i anden plus b i anden er lige med c i anden, og det gør vi ved hjælp af den her store firkant her. Og det vi gerne vil finde ud af, det er, at om de 4 små trekanter er lige så store som den store firkant og kvadratet også. Og for at finde ud af, om sætningen passer, vil vi starte med at finde det store areal af den store firkant, som vi tegner her. Og det gør vi ved at sige a plus b gange a plus b, der man jo skal kysse siderne med hinanden. Nej, gange siderne med hinanden. Og den skriver vi så om. Så der kommer til at stå a i anden plus ab plus ab gange b i anden. Og for at bevise sætningen vil vi gerne starte med at regne arealet ud af den store firkant. Og det gør vi ved at sige a plus b gange a plus b. Og det er jo for at man gange siden med hinanden for at finde arealet. Og det kan vi så skrive om, så der kommer til at stå a i anden plus ab plus ab plus b i anden. Nu vil vi gerne regne kvadratet ud, så vi tegner her. Og det gør vi ved at sige c gange c. Og det er jo det samme som c i anden, og det er så kvadratet for. Og det er så arealet for kvadratet. Nu vil vi gerne finde arealet af en trekant, og det gør vi ved at sige grundlinjen gange højden gange en halv. Og den tager vi så op her. Og det er så b, som er så grundlinjen, gange a gange en halv. Og da der var 4 trekanter, så er der så en hypotese, og så gange med 4. Og det er så lige med 2ab. Så nu sætter vi ligningerne op mod hinanden, så der kommer til at stå a i anden plus b i anden plus 2ab er lige med c i anden plus 2ab. Og de 2 ab'er ud med hinanden, så til sidst kommer til at stå a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Og det er Pythagoras sætning.